Ja, vi sidder herude på godset i april måned 2005 på en af de første forårsdage. Og mor og mig, vi sad lige og snakkede lidt om gamle dage, helt tilbage i mors barndom i Mogenstrup. Og mor, din mor og din far, hvem var det nu? Hvordan var det, hvor var det, de kom fra? Min far han kom fra Bærsholm. Det er en gård, der ligger cirka 7 km fra vores hjemme i Mogenstrup. De var 3 brødre og 4 søstre. Og min far, da han kom til Mogenstrup, der givet han så jo med, det var jo, jeg ved faktisk ikke, hvor gammel han var dengang, men der blev han givet med Jan i Ingeborg. Havde hun en gård der kring? Det havde hende mor. Nå. Og så fik Ingeborgs bror god Kristen Dueholm hed han. Ja. Han fik gård, men han var sådan lidt anderledes, så han kunne ikke drive gård. Så da far han kom, så tøt Mar Dueholm, sådan hed hans svigermor. Så tøt hun i hvert fald, at far og så Ingeborg, de skulle have gård. Så fik de gård, så blev Kristen Dueholm, så blev han nødt fornærmet, så blev han vagabond. Nå, det var ham, der var søn af gård egentlig? Ja, det var ham, der i for sig skulle have det gård, men han var lidt anderledes. Han kunne ikke drive sig en gård. Mm. Og så Mar Dueholm, altså fars svigermor, hun tøgte, at far han var jo en dygtig landmand, så var jeg bag af ham og Ingeborg, de fik den. Ja. Og de var ikke givet så mange år, og de fik jo en bitte pige, min halvsøster Stine. Hun hed Kirstine Marie Christensen. Men Stines mor blev ret gammel. Hun døde af tuberkulose. Nå. Da Stine hun var 3 år. Så, og dengang, der kunne en mand jo op hjernen. Der var jo tale om, at han kunne finde ud af noget en. Så blev far kæreste med min mor. Min mor hun kom op fra Vestergaard i Sepstrup. Det var ikke så langt hjemmefra. Men hurtigt mødte hinanden, det har jeg sådan set aldrig hørt. Men han valgte i hvert fald mellem mos og højde hende Marie, og så mor. Han tog mor den vildeste. Nå. Så det blev hende. Ja. Og vi er jo så blevet 6 mere. Ja. Min ældste bror, han hed Ingemar. Og har en bror, der hed Jørgen. Så er en søster, det hedder Rita. Hun hed nu mere Rita, men vi kaldte hende Rita. Og en søster Sirne. Og min yngste bror, han er Freda, det er ham, der har god. Det her mere, han har net mere, nu har han solgt til hans datter og svigersøn. Men det vil egentlig sige, at når I nu altid har heddet Dueholm, eller Frede hed Dueholm, og vi hed Dueholm, så er det egentlig fra de fars første kone? Ja, i og for sig, så vil min far ikke hedde Dueholm, da han kom. Han ville ikke have hans kurens navn. Han hed Christen Peter Christensen, og det ville han ikke hedde. Han kan give og kalde sig selv Peter Christensen, og der var aldrig en, der vidste, hvem han var, for alle mennesker i morgen, de kaldte ham Peter Dueholm. Nå. Så til sidst, men han blev ved og ville hedde Christensen. Det første Dueholm-navn, den er blevet købt til nu her siden, ja, det er jo sådan set min brors søn, han ville have Christensen til at falde væk, for han var også døbt Christensen. Ja. Så han ville have Christensen til at falde væk, og så søgte jeg en gang ham. Og så min brødre, så nu er det ingen anden, der hed Christensen mere. Nu hed de Dueholm. De blev jo aldrig kaldt andet. Det var så galt en gang, til det kom en post med en brev til min bror Jørgen. Han havde en god omvæg år. Og han havde en brev til Jørgen Christensen, og han spurgte mor og Freda og mig, om vi vidste, hvem i verden det var. Nej, det vidste vi ikke, for der var nu ingen i morgen, som der hed Jørgen Christensen. Nice. Så jeg tænkte om, at Jørgen, han hedder Jørgen Christensen. Nå, så de vidste, hvem det var? Ja. Ja. Stor god dengang. Ja. Er det dengang regn i dag? Ja, jo. Men er det dengang regn, der var en ret stor god. Vi havde 6 hest, som kunne trække af plov og hav og høstmaskiner, hvad vi havde. Så havde vi en, vi kaldte sort. Den hed sorte. I skal selvfølgelig have sådan på en anden, men det var den, vi brugte, når vi kørte på jump. Og når vi kørte om hen til min far, og ham der boede i min fars fødehjem, så kørte vi jo jump. Og så med sort for, og det var sådan en flot hest, det var en Frederiksborg. Og de anden, de var jo arbejdsheste, de
de gik i marken. Og vi havde 3, Karl og en Reuter, en fodermester. Ja. Og så havde vi smøget en dreng, sådan det var og hjælpe os. Og mor ind, der var hun havde altid pige helt til Vierne. Vi blev så gamle, vi kunne jo tage den plads. Og nu skal jeg regne med dengang, det som var bedre. Når vi havde sådan en stor ovn ude i baggang, hvor vi blev fyret, der blev fyret med lyng. Om sommeren, så bjergede de lyng, som vi havde op på stalloft. Og så blev det fyret med lyng. Og hvordan i verden mor hun kunne mærke, men når hun mærke ind i ovnen, så kunne hun mærke, at ovnen var tilpas varm. Og så havde hun sådan en rave, hun kunne rave alle de ask, som er lyng havde givet, det kunne hun rave op i sådan, var sådan ligesom en forhistorie, ligesom vi kunne kalde en askeskuff, men det var sådan en forhistorie, sådan stenhistorie, det var noget, der kunne brænde, der kunne hun så rave ask op. Og så havde hun lavet, jeg kan huske, det var noget med 14 eller 16 sigtebrød, kaldte vi jo dengang, for det var med sigtemel i, for at de skulle blive tørre. Og der havde hun sådan ligesom en spade, men det var en træhistorie. Og der satte hun dem på, og så havde hun jo smag på det der. Hun kunne sådan lige smide dem ind i ovnen. Der kunne hun bare en 14-16 sigtebrød. Og samtidig så bagte hun 2 sodakager og en kringle og bolle i samme ovn. Hun kunne bare det hele. Og hvordan pokker hun kunne regne ud, og nu skulle hun have bolle ud, og nu skulle hun have kringle ud, og nu skulle hun have sodakager ud, og franskbrød der, sætbrød der. De skulle da i hvert fald have 1,5 time i den ovn. Det var erfaringen. Ja, og så når vi tog dem sætbrød ud, kan jeg huske, så var de varme, de var selvfølgelig meget varme. Så skulle vi vaske dem i koldt vand, for at vi skulle vaske ask på. Det gjorde vi andre børn efter. Hvordan, nu når I havde jo ingen fryser eller noget, hvordan kunne alt det brød holde sig, så hvordan kunne I få det holdt? Vi havde jo en kælder dengang, og så nøje, dem sætbrød der, dem kunne vi spise på 14 dage. Og når de var bagt med sætemel, så blev de morgen helt nøje. Jeg kan ikke minde sig fra morgen franskbrød hjemme. Ja. Men det var fordi, der var sætemel i, så blev de tørre, og de blev heller morgen. Og de lå nede i kælden, vi havde en bestemt hylde, de lå på. Ja. Hvor meget af alt sådan det, I skulle bruge derhjemme, havde I egen avl? Hvad måtte man købe udefra? Jeg kan slet ikke huske, at for eksempel i min barndom har fået rød spagepølse, når jeg var i skole. Jeg var så misundelig dem, der så mig det her. Dengang kaldte vi dem Roskilde Landevej, det her store røde spagepølse. Jeg var så misundelig, når de så mig sådan imellem her. For det vi havde, det var, når vi startede jo forum, og vi fik forpølse. Og de blev hen op i skorstenen. Jeg tror på med, de var røde. Jeg tror, de blev bare tørre. Og så fik vi jo skinke. Og I skal regne med i gamle dage, der havde vi jo en mægtig saltkar nede i kælden. Når vi slagtede en gris, så blev det allermest over. Det blev saltet. Ja. Så vi fik jo næsten altid salt. Inden vi skulle have vores saltmad af kød, så blev det vandet ud. Ja. Jeg kan huske sådan noget som stilflæsk, det tog mor op og med meget tidlig, og så hældte hun kogt vand på. Så frisk, fersk kød, det var faktisk kun lige når I havde slagtet så i? Ja, det var kun, jamen nu har jeg en morbror, der var slagtet, han kom en gang i uge. Så købte mor samtidig hestekød og oksekød, halv af hver, for det var billigt. Hestekød, det kostede ret meget, og det var billigere. Så fik vi halv oksekød og halv hestekød, når vi skulle have bøf. Ja. Men det tror jeg, der var mange ude på land. Jeg tror, når de fik bøf, så fik de af griskød, fordi det var for dyrt at købe det andet. Men nu har jeg jo en morbror, der var slagtet, og han kom med 14 dag. Men med distepølse sådan noget, det fik vi kun, når vi slagtede. Jeg kan ikke huske, hvor tit vi slagtede. Hvad var normal morgenmad? Hvad fik I til morgenmad? Hvad var kosten dengang? Der fik vi havregrød og robrød og franskbrød. Kaffe? Og kaffe og mælk. Altså mælk til havregrød jo. Ja. Og kaffe og franskbrød og robrød. Dengang dem Karl hjemme, de kunne spise alle de havregrød, der kunne leve på en dyb til landet. Så kunne de spise en rundt om robrød og en rundt om franskbrød. Og så fik de endda før med kaffe kl. 9:30, hvis de kørte i mark, så var vi op med kaffe til dem, Jan afser dem, der kunne cykle. Ellers var pige, når vi havde pige, så kørte hun op med kaffe. Og det kaffe, det var i en sodavandsflaske med patentprop. Altså, det var og så var der pakket af væksammer, for at det skulle få termoflasker, det kendte vi dengang. Ja. Så var der pakket af væksammer, for at det kunne holdes varmt. Ja. Så når de tog, så skulle de holde ved af væk, så skulle de passe på, at de her brændte mund. Ja.
Men det var ikke ret mange steder, tror jeg, på at gå og kold, de fik før med at skaffe. Men min mor, hun var altid så god at være kold. De skulle have før vi andre børn. Vi måtte pænt se og vente til de har tørt ja. Hvad sådan noget som elektricitet? Har I altid haft det i de barndomshjem? Ja, men der er kommet med min mand hjem til Lillevorte. Der havde de el. Der havde de lampe i Lillevorte. Petroleum. Og det var i jan og før, ja. Men hvornår, altså det... Jeg kan ikke mindst, vi har el hjemme. Det har vi altid haft, mens jeg kan huske. Hvad så med radio? Hvornår kom den? Kan du huske det? Ja, den første radio, vi havde hjemme, den lavede Ingemar, min ældste bror. Han var sådan alten. Han kunne faktisk det, han ville. Han lavede også ham og så en kort. Vi havde, de lavede en fotoapparat, de Ahorn og Annabelle, de er tørt. Men Ingemar, han lavede en radio. Og så havde han jo bare høretelefoner på. Ja. Og så måtte vi helst snakke med han, for han havde jo frikanden om aftenen, og det var inde i stove, for det var den ene sted, der var varmt. Så måtte vi helst snakke med, han skulle høre radio, men han så da godt nok med høretelefon, men det er nok ikke så godt i starten. Men så gik det nogle år, og så fandt han ud af, at der var noget, der hed højtaler. Så fik vi en højtaler på, og så fik han en radiobøv ind i en skav. Ja. Så mens jeg var hjemme, der hørte vi stadigvæk Ingmars radio, så det var jo først, der blev købt en radio, og der er flyttet hjemmefra i 42. Ja. Så, men hvad så med bil? Hvornår så du det første gang? Far, han så en bil første gang. Det kan jo lære hjemme. Han havde en bil. Han var nok den første, der havde i morgen. Så det var så en gammel Citroën, så en stor gammel jern. Men min far, han købte bil i 1930 mere, fordi jeg mener, det var en Model 30. Og der har jo i Skive, han købte virkelig ved i Bigum, det kan jeg huske nu. Og der har jo så i Skive hende den bil, der om han er nok taget med rutebil til Skive, tænkte jeg. For så rendte vi helt over, vi gik næsten helt over til Åkær, der hvor jeg bor herne fra. Der sad vi jo i en græntræ og ventede, at han skulle komme. Nu skulle vi op og køre hjem. Og Stjerne, hun altid var sådan krøstet, så hun frøs sådan. Så Rita og Freda og mig, vi plukkede mos. Så derfor han kom, der kunne han ikke se andet end hur af Stjerne. Den stak lige op under det her mos, for hun er altid frossen sådan. Og så var jeg så heldig, at Stjerne, hun så ude ved vej i hende mos der. Der så han hur, for vi havde så travlt med sammen mos ind imellem træer, ellers så han gjorde fra os. Vi Stjerne, hun ikke set med hende hur op af det her mos. Det var jo også fantastisk. Men skønt var der. Hvor stor var sådan en investering i en bil dengang? Har du noget at sætte det i forhold til? Nej, jeg ved hvad han gav for faktisk ikke, hvad den kostede dengang. Men jeg kan huske, der blev bygget en hus hjem i Månstrup, hvor vognmand han boede. Og den kostede 2.000. Nå. Alt i alt. Og det var en bedre hus, hvor der var værelse på at lukke. Det er nok en hus, vil jeg tro, på 90 kvadratmeter, det vil jeg tro. Og den kan jeg nemlig huske, den kostede 3.000. Og så blev det bygget en luksushus hjemme i Månstrup, i mine børn der var også. Og det var med centralvarme, der blev fyret fra komfuge. Og den kostede 8.000. Det var 3 gamle søskende, der ingen af der var givet, fordi jeg havde den gode, så de havde en del penge. Og det snart er helt bøg om, at de havde bygget et hus til 8.000. Nå, det var vildt. Ja, centralvarme. Ja, hvad I havde kakkelovnen? Det var normalen. Ja, vi havde kakkelovnen. Vi havde 2 kakkelovne, men vi havde nogle ret moderne kakkelovne. De kaldtes rundtræks. De satte varme ovenover, de gav varme fra, så de havde sådan, det kender systemet. Så for at det skulle være varme op i sovekammer, så fik far og mor en rist, så det igen med luft. Sådan varmen, når de skulle til i seng, så kunne de lukke op for varmen ned fra stove og få det op i sovekammer. Hvad så med varmt vand til at blive vasket og sådan noget? Hvad gjorde man der? Nej, det havde vi. Dengang, så skal jeg regne med, der havde vi komfuge. Og i sådan en komfuge, der var en vandgryde bag, ikke? Jeg vil tro, at den vandgryde, den kunne nok tage cirka 6 eller 8 liter vand, det ved jeg. Sådan en ting, faktisk jo knap på. Men det var jo altid varmt, for der var jo altid ild i sådan en komfuge. Så havde vi en ret stor vandkande. Jeg kan huske, vi havde en vandkande hjemme, der kunne tage 6 liter. Så den, og I skal regne med en komfuge, der var ild faktisk aldrig ude anden om en nat. Så der var altid varmt vand i vandkande og i vandgryde. Ja. Hvem fyrer op i sådan en komfuge? Det gjorde mor da. Hvornår var hun op for at få gang i den, hvis man skulle nå at have vand til kaffe og alt det der? Jeg vil jo tro, men det kan jeg jo nok heller ikke rigtig håbe, men jeg vil jo tro ved 6-tiden. Men du skal regne med, at dengang, der skulle mor så, altså før jeg blev født, dengang
jeg var jo den sidste, så der var mor ikke ude og malke. Men fra starten af, der skulle mor og så unge pige, der var dem, der malke, det var jo koldt. Og det var for nedværd. Der var kun Røgte, altså ham der fod. Og nedværdigen og malk for en kold? Ja, det gjorde de. Ja. Men den gang, der kom til verden, der var mor ude og malke mere. Der var hun nok blevet for gammel, tænker jeg. Men før i dag, der var hende og pige, de var altid ude og malke om morgenen. Og så ind og lave dog til kålen, og så der kommer kål jo op. Anden ham, der fodrede heste, han var op tidligere om morgenen, for de skulle jo fodre sådan 2-3 gange, inden de skulle ud på arbejde. Men så, når så de kom ud i mark, så havde de jo noget, vi kaldte mulepurs. Det var sådan noget, de hændte om og hude om, så var det sådan en purs, og der var det så korn nede i, så de kunne ære, for de kunne jo gå fra klart, der var 8 om morgenen, så til madjorden at spise. Men jeg kan bare ikke rigtig huske med vand. Det tror jeg altså, de fik, inden de kom hjem. Og inden de var tilbage. Hvad så med din far? Han døde jo i en ung alder der i den. Ja, far han blev jo 50. Han var rask i den ting, jeg kendte ham. Han var altid døv med hans mave. Han kunne ikke sådan spise, hvad det skulle være. Men det var nu det, han døde af. Det han døde af, det var en svulst i hovedet på hjernen. Den sidste halvår, før han var løven, der var han syg. Der skulle vi passe på ham, for når han havde rigtig hovedpine, han havde samtidig hovedpine, så lå han sig. Jeg kan huske en gang til, det var, han var nede og øsende vand op til en høvde nede i mark. Og så kom mor til at sikre alle høvde, de samlede som og kår, og hun kunne ikke sikre far. Og så blev Sjerne og Mads sendt ned, og der lå far dernede med køer, der lå han nede. Fordi han selvfølgelig havde sådan en hovedpine, han kunne ikke sammen til at gå væk. Men der var nu ingen, der havde trøjen på ham. Og også i en gang, der har hentet ham ned, vi havde en bar, vi kaldte Ingebar. Der har hentet ham dernede, og der havde mor også op, der var han lå med. Når han havde hovedpine, så lå han med hovedet ned af. Men han havde mødt hovedpine. Men vidste man, hvad det var, han fejlede dengang? Ja, det vidste. Vi havde 2 forskellige døtre, vi havde til ham. Og han, den sidste 14 dage, han var løven, der kunne han ikke flytte mere. Så flyttede vi hans ben, han kunne flytte ben. Så ham, ja faktisk den begge 2 døtre, vi havde, de så det er helt sikkert, det er en svulstport i hovedet, han har på hans hjerne. Og vi kan godt prøve at sætte ham til Holstebro på sygehus, men altså, han kom ikke fra med forstand, og måske heller ikke med liv. Så tømte mor det jo bag for ham at dø, og det var i sig også. For nu siden der har jeg jo en bror, der er fejlet det samme. Og han kunne heller operere, og jeg har en søster, der er fejlet det samme, og hun døde jo under operation. Så dengang var de slet ikke, det er jo i 1937, de slet ikke på bjord dengang. Nej. Og din mor, hun besluttede at køre videre så nogle år der. Hvorfor? Mor, hun er nok den dygtigste landmand, vi har i vores familie. Hun er helt fantastisk dygtig. Og Jørgen han og Grete, de bor. Min bror Jørgen, han var jo blevet gift i mellemtiden, der også inden far dør, og de har købt en gård i Lånum. Men så tømte mor det jo bag, at han kom hjem, for vi havde jo 2 gårde hjemme i Månstrup dengang. Vi kaldte den bare den anden gård, det havde vi bestyret på. Men så ville han flytte, for han havde købt en ejendom. Så tømte mor, at det var bag, at Jørgen han kom hjem og fik den god, og så kunne han hjælpe Frede, for Frede var jo 17 år, så han var jo for ung, når vi havde sådan en flok kål. Det var så nemt for ham at styre dem. Og så kom Jørgen hjem og skulle hjælpe til. Men jeg tror mor, hun er den klogeste af. Det ved jeg jo. Men hvorfor ville det ikke have været mere naturligt om Ingomar, som den ældste, han overtaget går dengang? Jo, det tror jeg på Jan mor, men det er jo bare det, jeg sagde til, der er forskel på Jørgen og Ingomar. Jeg kan ikke forklare forskel, men det var Jørgen, han var mere stavnsbunden hjemme. Ingmar, han var flyttet, og han er ude og tjene. Jørgen, han er aldrig rigtig ude og tjene. Han er bare været soldat. Ingmar, han har jo haft plads ude og tjene. Det er Jørgen jo aldrig ude. Så jeg tror, det var nemmere for ham. Og i særdeleshed for tante Grete at flytte hjem, for hun er jo også hjemme fra den egen år. Men alligevel så blev jo så heller ikke Jørgen, men Frede, der overtog gården der efterfølgende.
egentlig ja, for Jørgen, der overtog Jørgen jo så den anden gård. Jørgen han fik jo den anden gård som hans i den sidste ende. Ja. Han fik. Han købte den selvfølgelig for Enken, og købte jo også den nede i Enkenborg nede i Østerbøsting. Så Jørgen han købte jo den anden gård, og så blev det hans og Grete, og så købte Frede. Der mor hun flyttede på aftaget, der købte Frede og 8 år gård hjemme. Ja. Så det ja. Nu har du slået en fred. Ja, slår vi det. Ja. Hvad så krigen? Det var jo, mens du var hjemme, at krigen kom. Ja, kan du huske, hvordan opdagede du krigen? Jamen det var jo det, jeg så fortælle børn jo. Ja, hvad var det? Vi var jo i VGH-regn, det var jo den 9. april, det ved I jo godt alle sammen. Og vi var i VGH-regn med mor og mad, for der var jeg pige hjemme. Og der var det kun mad, der var hjemme. Og der havde vi fået det her, eller hundens til saltkar ned op fra Kjellår, og de skulle skrubbes en gang om året, og så skulle de jo gå og tørres. Og vi har fået dem ud og fået saltvand hældt af dem. Og der havde vi så selvfølgelig ikke kød. Der er de nok for tomme, det er nok for lavet at de skulle være tomme med den ting. Og så kom der en gartner fra Fly over Påskær, hed han. Han skulle beskære ud af frugttræer. Vi havde egentlig mange frugttræer. Det var min bror Enken, men han er sådan en masse frugttræer. Og så kom Påskær der og skulle beskære dem, og så sagde han, ved I da, der er krig? Ved I da, at tyskere de er gået ind i et land? Nej, det vidste vi da, for dengang der tændte jo radio, når han kom op om morgenen. Og så sagde han, I skal gå ind og høre radio, og det gjorde vi så. Så moren, at nu skal vi gøre mere regn, og i morgen der er det helt nok jævnt med jorden, for dem tyskere, dem kan vi i hvert fald ikke klare det. Og så gik det nok en par timer, jeg vil tro sådan ved 11-tiden, altså, der kom den første flyver, og i forestille jer, så tæt den der ved jorden. Der var en dreng, han i morgen, som han så, næste kommer så lavt, der tager Ask, ikke tandhjul, og så svinger armen op, og så lader mig. Det var en knægt, der var 6 år, det var Rikas bror, jo. Ja. Og så kom den ene stue flyvemaskine af, den anden, det var lige så hus, de rust ved. Ja. Men der sagde vi jo klinen op af radio alle sammen, for at høre, hvad det var. Og så kom det jo op, og Christian Tine kom, han kom og så, at vi skulle forholde os i ro. Ja. Så ville det ske hos Nøje. Vidste I det jo på vej? Nej, det vidste vi. For jeg hørt før sin i historien læst, at Stauning han vidste. Ja. Og det var Stauning, der gav dem lov til at sejle ind over i København, uden at gøre modstand. Fordi han vidste på forhånd, at vi havde ingen chance. Og så ville han spørge alle de unge mennesker, han kunne. Ja. Nogen var gal, og nogen var kigger, men der rejste jo der nogen ned og slår os ned ved grænsen. Der blev også dræbt nogen, som andre kan huske. Ja. Men der blev der dræbt nogen dernede, og så der over ved Kongens Slot, der var jo valgt. Ja. Men dem rører de altid ved. Ja. Ja. Men de fortalte, at så skulle det hænge havekors på Amalienborg. Og nu kan jeg så håbe, det var Amalienborg, der ikke engang, at kongen han boede på. Men Christian han gik selv op og tog ned og havde Dannebrog. Men om det passer, det ved jeg, det har bare hørt fortalt. Hvornår så I så den første tysk soldat? Ja, det gjorde vi jo, når vi kom ind til Skive. De var jo i alle bøger. Ja. Men så, det var jo nok en par år af, at krig var brudt ud. Der havde vi så lyttepost hjemme. Og det var jo nogen, de holdt i sådan noget, de lignede jo sådan tit en stor kampvogn. De holdt i sådan en stor bækle. Og der holdt Jan op i vores stærklår. Vi havde sådan en stor stærklår, og der holdt det Jan op. Og så var det 12 mand i Mogenstrup, tysker, som skulle være indkvarteret. Og der kom sonen få rundt med dem. De skulle indkvarteres på gode rundt. Nogle steder havde de Jan, og nogle steder havde de 2. Og hjemme ved os havde vi 3. Men der var vi så heldige, det var Østrig, og de var sådan en dejlig menneske. Og de var jo heller lige fra det her Hitlerværk. Men om med min nabo og om med min første, de havde 2 tyskere. De var så rare. Men dem havde vi, og jeg tror nok en 3 måneder. Men jeg ved i hvert fald, dengang de skulle afsted, der skulle de til Østfronten, der græd de. Og mor hun græd, for hun var så glad ved den. De var nu også så gode ved os, for de hjalp os ved alle ting. Den ene han malkede for matros, det han aldrig lært at malke, for han døde jo søn, jeg skulle gå malke om morgenen, så det gjorde han for mig. Ja.
Og så skulle vi stå vagt, for hvis så det kom nogen ikke god, og så skulle vi sørge for han havde jo tøj til at leve ude i lår, så han kunne lige smutte i hans tøj. Ja. Hvis det blev opdaget, han var troet, når hans militærtøj, det gik jo bare af. Fandt I nogensinde ud af, hvad det hentede med dem så, da de kom til Østfronten? Ja, det er så forfærdeligt. Det er Fred jo fortalt, men det har jeg jo aldrig vidst. Det har han fortalt nu på hans gamle dag, for det han samvittighed, den ernst til han ham der, som var så god til, som var så flink over for os. Særlig den Jan Willy, han var stor. Når jeg stod på en stor, så der var det så almindeligt, det var sådan en stor, men Willy, han var så stor. Men Willy, han ved vi, han er for den nervesammenbrud. Han nåede aldrig ud til Østfronten. Han kom på en nervepanik. Men Ernst, han, efter krigen, der er han skrevet til Frede fra Østrig i år. Og der er han skrevet, at de sult, og de manglede mad, og de havde ingen tøj. Og Frede, han havde endda fået et brev øvesøjt, for vi kunne jo ikke tysk, jo selvfølgelig, selvom vi lærte lidt. Og så skrev han af tilbage. I dag, når han er en gammel mand, så er han helt ulykkelig over. Han er ikke noget ved. Nå, jeg tror, det var en råb om hjælp, var det derfor, han skrev, tror jeg. Ja. Og så Frede, han så dengang, der var han jo andet her snesår, og han havde jo travlt, og tæk til at tage så. Men på den anden side havde han nu fortalt til Vianna, så er vi nok opponeret imod. Ja. Men det gjorde han ikke. Så er jeg så nemt. Men vi kom jo så nemt igennem krigen ude på land, for I skal regne med, vi kogte jo sæbe af døde gris. Ja. Og det 80 af døde gris. Ja. Og så kan jeg håbe, det var altså nødt i politik, jeg tror de kaldte det sæbesten. Når de nu har kogt, så skummer de alle 4 år foran og det tog de så, og så tror jeg, det var noget med sæbesten, de kaldte det, for at få stiv. Ja. Fordi det var lige så hårdt som håndsæv. Og så putte mor vandlesens, ikke, for at det skulle lugte godt. Så lå det dejligt. Men det der, vi kogte der, det brugte vi til vores kinde, ikke, for vi kunne få så meget håndsæv, vi kunne få fingervasker og hudvasker, men vi brugte det til at gøre ren, ikke? No. For det kunne jo få sæv af nogen slag. Men vi brugte sådan ude på land, vi var ved klar, for smør det kan vi jo også selv, så vi har altid smør. Ja. Det tog vi jo bare fløde af mælk, jo. Ja. Så vi har jo også kød, for så sløjte de bare en gris. Ja, der var mad nok, så. Ja, ude på land, der var der mad nok. Inde i bøge, der sult de jo. Ja. Hvad med tysker? Tog de noget af mad, så? Ja, og de betalte for de mad. Vi fik for at have 3 bogen, og jeg kan slet ikke huske, vi fik, men det stod for mig, det var noget med 8 kroner om dag, vi fik for hver. Ja. Det stod for mig, det var så, og det kan nok godt passe med dem penge dengang. Ja. Men det var ikke noget, vi kunne nætte. Nej. Vi skulle have den. Ja. Men de gik også, i hvert fald dem 3, der var ved worst, de gik også mellem folk, ligesom de var hjemme. Ja. Og det er heller ikke noget, jeg sagde til de græd, da de skulle have stadig, for de højde der godt, og når så de vidste, det stod Østfronten. Vi havde Jan, han havde for øvrigt også Willy. Der kom som han er tøs fra Skive, vi havde det her feltmadras, og kaldte vi den jo. Og han havde nemlig fået en kæreste, og så var han faldet i søvn i det her vogn. Og det var den nat, der var flyvemaskiner, der angreb Aalborg Lufthavn, engelsk flyver. Og de fløj nemlig over Månstrup, men Willy, det var ham, der havde været, han havde sovet over. Nå, så han ikke hørt dem. Der kom der 2, og vi var slet ikke i tvivl om, hvem det var. Og de kom op i sådan en sort bikkel. Og Willy, han græd, men han kom afsted, og vi så ham aldrig, vi hørte aldrig fra ham, og det manden, de gjorde heller ikke. Men vi ved bare, at han kom til fronten, eller også blev han skudt. Nå, ja. Han ikke holdt øje og give signal. Han var en anden type end dem andre. Ja. Ernst og Stor Willy der, de var slet ikke, de rendte slet ikke af det piger, jeg tror, de havde kæreste bag og tog hjemme. Men de gjorde hjem. Men Willy der, han var en helt anden type. For det var sjovt, det kom cyklens piger fra Skive over. Nå, ud til Månstrup. Ja, og dem over i Månstrup, piger i Månstrup, der var ingen af dem, der kæreste med dem. Slet ikke. Der var overhovedet ingen af dem. De kom der til bal, og de dansede med os, men der var ingen af dem hjemme, der kæreste med dem. Men de gik jo, de kom med til bal nede ved Samsø, så vi dansede også med dem, men der var ingen, der var kæreste med dem. Det må jo være de år, du har mødt far så også jo. Ja, det må jo være de 40.
Jeg tænker, dengang han kom til Mogenstrup, der er han jo sit Mogenstrup. Og så da han kom fra Aalborg, så tog han ind til Mogenstrup ind i Salling. Og der var jo så ingen brugsforening. Og han set, at der var et arbejde at få der. Ja, han har troet, at han jo otte sitteplads, han jo søgt igen med telefonen jo. Ja. Du ved, det var jo nødt af brugsforeningsblå dengang. Ja. Og der han jo søgt, og så har han jo sit Mogenstrup, og så han tog det var Mogenstrup ind i Salling. Det var jo ret langt fra Fastellen. Hun boede jo i Foglum dengang. Ja. Ja. Og så kører han derind, eller cykel. Han cyklede jo op fra Fastellen over til Mogenstrup i Salling. Og så da han kom derind, så var der jo ingen, der ville kendes ved ham. Nå. Så derfor nåede han først til Mogenstrup hjemme ved Øst, der ved aftenstid den dag. Han skulle jo komme til mig. Det var jo almindeligt dengang, når vi skulle møde en plads, skulle vi komme klar og tørre. Ja. Og han kom jo først der ved aftenstid, da de havde lov. Nå. Og han var jo i Mogenstrup i Salling. Ja. Det var faktisk også sjovt. Ja, ja. Så det var før han tjente hjemme i brugsforeningen. Ja, der var han kommet i ro. Ja, og så kom han der, og han kunne spille badminton. Det var det ingen af Mogenstrup, der kunne. Det var ham, der fik os til at spille badminton i forsamlingshus. Det var ham, der førte det til Mogenstrup. Nå. Vi spillede håndbold og fodbold. Men badminton, det kendte vi af. Og så blev I kærester der i? Ja, en års tid, jeg vil have to, det kan som der rigtig hårdt. Vi blev da gift i 2 før. Så vi er nok på det. For jeg mener jo, det var i før. Ja, det kan være, det var de andre før med i Lilleborg, de havde jo fået el. Hun havde det jo år at komme sådan et sted, når han skulle gå ind i en rum, så gik han der rødt op ad dørkarmen. Men det var bare, det var rart der. Det var jo også en længere rejse til Lilleborg dengang. Hvordan kom man derop? Jamen, der mener vi cyklede. Der mener vi cyklede op til Fastellen. Og så mener jeg da også, at vi cyklede. Ja, vi må have cyklet. Det kan jeg faktisk ikke. Og vi var da tit op og besøge Fastellen, og hun cyklede også ned og besøge os, mens vi boede. Ja, hvad er det? Det er den 50 kilometer hver vej eller sådan noget? Og til Lilleborg? Jamen, der var der andre vej i en cykel. Nej. Vi må da have cyklet. Ja. Men vi er nok ikke rigtig cyklet der under krigen, for der tror jeg, vi færdes så meget. Nej. Det tror jeg, vi gjorde. Ja. For der tror jeg, vi turde. Ja. Men der var telefon, så I kunne ringe dengang? Ja, vi ringede sammen. Ja. Vi ringede sammen. Så blev I gift, og hvor var det? Så flyttede I til? Aarup. Ja. Vi havde kommet fra en Aarup, og der var tysker lige på modsat side. Ja. Og det kan jeg jo forstå i dag, når jeg hører, men jeg kan godt høre, at vi så mange bitte kister, men jeg kan bare ikke forstå, at den her har faldet, at de træffede kunne dø og sult lige på den anden side af vejen. Det var de tyske flygtninge, der var der? Ja, og det kom tit nogen. De måtte jo bukke, de gik jo ind herinde. Det var en gammel mand, han hentede grøntsager i mit hav. Og det lå ham bare gøre. Han spurgte noget om det første gang, men der kunne jeg selvfølgelig ikke stå, han så. Men jeg lå ham da bare gå over. Han hentede altid salatblå. Ja. Og det må jo så have reddet nogen liv, at han fik en salatblå. Ja. Og så kom de også at handle, men det vil sige, det gjorde flygtninge. Det var fordi, der var soldater over i forsamlingshus, og flygtninge, de var i skole, og så var det slået nogle barakker op derovre. Ja. Så der var dem flygtninge, det skal jeg regne med. Det var meget gamle mennesker og børn. Og så var det jo også nogle unge kunder selvfølgelig med børn. Men jeg kan bare ikke forstå, at der er ingen af os, der faldt, at dem børn, de døde. For der var jo sådan sit af til, vi så en bitte kiste, der kom derfra. Men det er så, det tændte vi ikke på, men det må jo være krigen, der gjorde. Ja. Men det må jo så også være sidst i krigen, at de flygtninge kom, var ikke det? Jeg vil jo tro, de er kommet i 43, 44. Nå, så tidligere alligevel. Ja, jeg tror alligevel, de er ude derovre en uge. Ja. Ja, de er nok kommet det sidste i 43. Og så dengang de skulle hjem, det var det vest. Fordi der var jo rigtig mange rigtig gamle mennesker, det var derne sølv og noget. Og så da de skulle hjem, det var så dem store her der i Skive. Det er jo så simalt, for de må jo nok først at komme hjem Lundtand i 45. For der var der nogen, der kom med sådan en stor bækle, og de havde børn med, de skulle sigte her sølv og mennesker. Det kan jeg godt sige. Vandet der boede ude, det kunne vi døve med at tage. For vi kunne jo godt sigte under sølv og mennesker. Ja.
Fik de fik jo lov at gå hjem til Tyskland? Ja, de fik lov at gå, og så når så der var en gammel kone og mænd, så havde de sådan en stav, og så havde jeg byldt den. Der hentede sådan en bylt på det her stav, så var de to om at bære den. Ja. Men jeg tog det, jeg kan huske, der var små børn imellem, det tog jeg kan menes, men der var nogle børn, de havde ikke hårene af dem. Men hvordan var holdningen til dem dengang? Det var jo tysker, på den anden side var jo også mennesker, eller man skal sige. Du skrev med, at vi kunne jo snakke tysk. Nej, så I kunne ikke snakke vi havde jo bedre skrevet, det var sådan en bitte høvebærende af Jan, han på størrelse med en barn på en 10-11 år. Han kunne snakke tysk, og han stod og snart med dem. Ja. Men der var ingen af verden, der kunne snakke tysk. Ja. Og det var meget begrænset for, at vi kunne forstå af det, de så. Ja. Men vi mænger os jo heller, for I skal jo på, det var vores fjerne. Ja, det er det. For der vidste vi jo godt, at vi havde en masse, der var sendt i koncentrationslag. Det vidste vi jo godt dengang. Ja. Så indvendigt, så kunne vi nok ikke fordrage dem. Det tog jeg. Ja. Det tog jeg. Altså derfra så til, da de skulle til hjem, der havde vi godt nok ondt af dem der. Mm. Det havde vi godt nok. Det var godt nok forfærdeligt, at de næsten kunne gå ved se af, så dø og sulte der. Hvordan fik I råd til at købe en butik i Brårup, der kom i gang? Dengang, der kostede den 42.000. Og jeg fik vist 10.000 hjemmefra, så vidt jeg håber. Og før han fik vist noget med en par tusind eller 4. Jeg tror, det var en 2.000 han fik. Det var det, vi havde i udbetaling. Ja. Så har vi, det må jeg jo låne. Ja. Jeg kan da håbe, vi låner til inventar, det altså alle varer. Men her kunne vi havde da heller rigtig, jo, vi havde da nye møbler, vi havde da alverdens møbler. Der var jo ingen penge dengang. Nej. Og så kom Birgit jo forholdsvis, da I kom til Brårup. Ja, Birgit er født i februar, og vi kom til Brårup i... Så det kan jeg rigtig håbe. Vi blev jo gift den 30. august. Og så er vi nok kommet til Brårup der til 1. november, vil jeg tro. Så blev Birgit født i januar. 16. januar. Ja. Men derude i Brårup, der havde vi jo en komi. Vi havde Sørensen. Ja. Sørensen var en dejlig mand. Han er også død væk. Han døde ret ung. Det er nok godt øl, det tror jeg. Mm. Men det er jo heller ikke så mange år, I var i Brårup, så. Blev Leif født i Brårup også? Ja. Inger, hun er født op i Skovbakken. Leif er født i Brårup. Halvanden år først på den. Mm. Og jeg tror jo alligevel, at... Tror du, Leif han nogle ting, så hvornår flyttede vi fra Brårup? Vi flyttede fra Brårup i 46. Ja, 46. Vi må have flyttet der til januar 46. Det gjorde vi ikke, for der havde vi ingen sted at bo. Der solgte vi den, og så flyttede vi ned til Rigsorica. Så boede vi dernede fra januar og så til... Jeg tror til maj, eller også 1. juni. Vi boede dernede en halv års tid. De havde en lejlighed her ovenpå, der boede vi. Men vi spiste nu godt nok sammen. Men vi boede ovenpå, der havde vi sovekammer og køkken og stove, når det skulle være der. Nej, vi havde ingen stove. Det var indtil I fandt noget nyt så at bo i? Ja, så flyttede vi til derfra, så købte vi jo det op på Skovbakken. Det var sådan frugtangård. Far han leverede bær og ævler og pærer, altså frugt det hele her og kartofler. Han var sådan en rigtig fejl, det var nok noget, der passede ham godt, det tror jeg. Men så de ham, Købmann Christensen ude på Vennervej, der må vi altid komme sammen med. Jeg var på skole sammen med Eva, og far han var på anden skole sammen med Eva. Og han blev ved den dag i Brårup, den var til salg, og den kunne ikke køre, og det var altid fra. Hvis han havde haft Jan, så ville han i hvert fald have det. Jeg ved, at man en gang har ude ved, og så er det til ham, at vi boede op på Skovbakken dengang. Ja, det var den i Søby, der var til salg så? Ja. Og så blev han ved med, at vi skulle endelig have den, der var så til, om du kunne tage hjem, bare lad til Højslev. Ikke tale om på Højslev, den har jeg aldrig have den gode ord på sig. Ikke for Øster. Jeg ville ikke lukke. Og han blev ved. Så til sidst, så gav han. Tog vi udsigt på den, så købte vi så den derude. Og der er mere, nej, vi gør 60 på den. Det er omkring det, men det, jeg har nogle af dem, skøde, der lever, så det kan vi nu se.
Ja, hvad er det? Det er så været først i 50'erne Det der. var da vi flyttede til Brørup, eller flyttede til Søby i 48. Det kan jeg huske, vi flyttede ud i 48, den 1. november 48 for Inge. Hun var i 18 år. Nå, ja. Og Inge, hun var nemlig ret for fremme. Ja. Og da hun ville overhovedet ingen til, så kom Jens Hansen i Røgen i en par træsko med en alpeløv på. Og så gik han hen til Inge, så sagde jeg tror ikke, du skal snakke til hende, for hun er så bange for fremme. Er du ret for fremme? Det var ikke så rart, så stod han i en god arm, og så gik han med hende. Nå. Og hun tog ham alle sammen, så de jo kunne være en halv dag. Ja. Men det var bare mærkeligt. Hun var skrækslående, når der var en fremme, der tog hende. Ja. Og Jens Hansen, han kom der i træsko og alt løb. Ja. Ja, det var jo så der, I var de fleste år jo. Ja. Der flyttede vi fra i 67. Ja. Og det var noget med Ja, næsten 20 år så. Ja. Så. Der flyttede vi så til 1. juli. Ja. Og mor, hun kunne høre hende, og hun kunne dem. Og når så